Hej alle sammen, velkommen tilbage. Det er rigtig lang tid siden, jeg har set jer, og jeg vil gerne lave lidt anderledes i dag, bare for at ise mig selv ind i videocontentproduktionen. Som I kan se, står vi i dag nede i mit kælderrum. Velkommen til. Det her det skal blive til et verdensklasse fiskeværksted, men det kommer til at kræve lidt arbejde. Til alle jer gutter, som selv bor med damer, så ved I godt, at det er sjældent, de synes, det er det fedeste at have blink og fiskestænger over det hele. Så, i slutningen af den her video kan jeg godt tænke mig at få lavet det her opmagasinerede kælderrum om til et rigtig fedt fiskeværksted hernede. Jeg kunne også rigtig godt tænke mig at købe sådan en fluebindingsgrej, så jeg kunne sidde og binde fluer hernede. Og min idé og min vision er jo egentlig, at jeg sætter mig her ved mit bord, og så har jeg på den ene side her alle mine fiskekasser, her på den anden side alt mit udstyr. Så det er sådan set det, vi skal gøre i dag. Som I kan se, så er der strøm hernede. Det er rigtig fedt. Der er en rigtig god lampe, der lyser ned på her. Den er lidt irriterende et eller andet sted, men hallo, det er sgu da ret fedt. Da vi overtog det her, den her lejlighed, vi bor i nu, der har et ældre ægtepar boet her siden 60'erne. Og der var lidt nogle andre regler i gamle dage. Så den ældre herre, der har boet her før, var en tænker. Så han har lavet elinstallationer og har faktisk efterladt alle hylderne, der er hernede. Det er derfor, det her det bliver et 0 kroner setup, fordi jeg har ikke brugt nogen penge på det her. Og her har vi den hellige gral af alle mine ting. Kasser, dimser, dingenoter, gummidyr, powerbait, ekstra hjul og ting, som jeg har, der er relateret til fiskeri. Jeg kunne også godt lidt tænke mig at købe en poster og få op der sådan en fiskeposter, eller måske dække de her grimme rør til med det. Herovre in the corner har vi jo så alle stængerne, som vi også skal have fundet ud af, hvad vi gør et eller andet sejt med. Men lad os starte med at få kigget på alt det her. Måske tage en kasse her og få åbnet den. Måske skal vi starte med alle de ting, der er løse, som vi skal have sorteret i og få lagt ned i en kasse, og så kan vi begynde at lægge ting på plads. Så skal vi måske hænge. Det kunne være lidt sejt. Og der er faktisk lidt nogle skruer heroppe. Altså. Der er godt nok mange ting, venner. Jeg tænker, det første, vi skal gøre, det er at støve hylderne af, selvfølgelig. Okay. Og en masse stænger her. Og da vi flyttede ind her, der boede et andet ægtepar, der også har boet her i sådan 30 år. Og ham den gamle, han var blevet for gammel til at fiske mere, så han var sådan lidt, han så mig en eller anden dag komme gående med min fiskestænger og mit kameraudstyr. Og så sagde han, fisker du? Så siger jeg, ja. Så han har givet mig nogle fiskestænger, som er rigtig gamle. Den her, den er fra Thailand, så meget ved jeg. Så den er lidt sej. Den har jeg fået, og så fik jeg også en gammel Abugasier-stang, som, altså skal jeg være helt ærlig, er i bedre stand end de fleste af mine fiskestænger. Prøv lige at se korken på den her, den er jo aldrig blevet brugt. Prøv at se. Det der er det sjove ved den her, det er, den har sådan et monteringshåndtag, som jeg ikke rigtig kan sætte moderne hjul på. Lidt mere en prop end egentlig så meget andet. Det er jo lidt ærgerligt, men den er cool, ikke desto mindre. Okay, så jeg testede lige noget, for jeg fik en idé, de der rør derovre, de var fandme grimme. Så sådan lidt, okay, hvad nu hvis jeg har et gardin i overskud, som vi ikke har brugt i for evigt? Ja, den er meget pænere. Meget bedre. Meget bedre. Alle stængerne kommer til at bo deroppe. Mit problem er lige nu, at nu er det bordet, der holder på det. Så snart bordet forsvinder, så er det slut. Men det her er der noget pænere i hvert fald. Det hjælper altså helt vildt meget med det her i forhold til at kigge på de der rør. Det kan jeg meget bedre lide. Så bare virkelig finde en måde sådan at virkelig se det for jer, sådan, hvis det er sådan tightet helt op. Ja? Er jeg idiot, eller er det bare fedt? Jeg synes bare, det er fedt. Så kunne jeg godt tænke mig at have mine blinkkasser herover og alt mit udstyr herover. Hvilket betyder, at jeg skal finde ud af, hvordan jeg skal gøre det her. Jeg skal fortælle, lad være med at blive fisker. I køber alt for meget lort. Prøv lige at se det her. Dyrk lige det her. Vi har stængerne op over os for inspiration til, hvilke ture vi skal på. Vi har udstyret herover, støvler, ekstra i kasse til hjul. Alle blinkene herover. Ideen er egentlig rigtig god, og jeg er vanvittigt tilfreds med, hvordan det egentlig er blevet, for at være helt ærlig. Nikolaj fra fremtiden her. Jeg har besluttet mig for at lave det mest om. Vi står nede i kælderen, og jeg har fået en masse sindssyge idéer, og jeg har købt en masse ting. Siden jeg lavede det her sidst, er det hele faldet fra hinanden, for jeg skulle bruge det der bord, jeg havde liggende heroppe til gæster, og det duede jo selvfølgelig ikke. Så faldt det her af, for jeg havde ikke sat det fast. Jeg har også købt nogle ting. At det her ikke den fedeste plakat nogensinde. Den her er så unødvendig fucking fed. Jeg havde lidt en idé om at sådan hænge den op her. Jeg har også købt sådan et lille board, som jeg tænkte, jeg vil hænge her. Fordi så kan der være perler og svivle og sådan en stil. Jeg har også købt en fiskestangsholder, sådan så vi faktisk kan have tingene hængende op over loftet på en lidt federe måde. Så vi har rigtig mange ting, vi skal have gjort i dag. Jeg har også købt sådan en her, som også lyser. Way.
og som har nogle lidt irriterende modes. Jeg har også købt en heftig pistol. Så nu har jeg tænkt mig at hæfte den her fast. Det gardin, vi skal ikke bruge det gardin mere. Altså, vi har ikke brugt det i 4 år. Og jeg er sikker på, at Molly godt kunne være et enkelt gardin, altså. Godt så. How in the ever loving fuck skal det her give mening? Okay, nej. Nu har jeg en heftig pistol og en vision, og det kan vi godt gøre. Det ser sgu da godt ud! Så nu hvor det er på plads, så skal vi have vores pegboard op her. Det er jo sådan lidt her, altså det er 3D-printet hulbræt, og så kan man smække det op her. Jeg har sådan nogle attacher til sig, men jeg ved ikke helt rigtigt, om det kommer til at sidde fast på den her væg. Den er ikke jævn overhovedet. Sådan der. Det er basically ligesom en stor klat gaffatape det her. Altså, og hvorvidt det holder, det finder vi ud af. Lige nu holder den, men der er heller ikke noget vægt på. Øjeblik. God fucking dammit. Fuck! Ja, der er en bakke hernede. Sindssyg idé her. Jeg mener, if it works, it works. Tada! Okay, så vi har sat pegboardet op. Wow! Pegboardet har en hyldeinddeler. Og så kan jeg lægge alle mine løse kroge og alt sådan noget hernede i. Og det vi skal nu, det er, at vi skal have billedet op og hænge. Og det kræver jo, at jeg får boret et hul i væggen og får sat en ravfloks ind. Så det er det, vi skal nu. Forresten, så den her boremaskine vist fra, det er også fra min farfar, så den er meget gammel. Nå, vi skal lige have markeret, vi siger... Kender I det der med, når man underestimerer, hvor stort hullet er? Nej, jeg finder selv ud. Undskyld. Ej. Hvad? Hvor er det fedt. Hold nu kæft, hvor det spiller. Jeg har også købt dem her. Der var nemlig en grejbutik i Tyskland. Og prøv at se her. Sådan en her blok. Så skulle man kunne gøre sådan her. Ej. Og så kan jeg hænge dem. Okay. Vent. Sådan der. That's so awesome. Holy shit, det er awesome. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Den er ikke lige. Den er ikke symmetrisk. Fuck, det er fedt. Nej, hvor er det fedt. Så ja, det er simpelthen sådan, at det kommer til at se ud. Det er blevet mega, mega fedt hernede. Jeg er så glad. Altså, for helvede, hvor er jeg glad. Vi har fået stængerne monteret ordentligt, så nu sidder de faktisk fast, så nu kan de ikke bare falde ned på samme måde. De sidder fast derovre i et stangholder, jeg har fået monteret, så dem kan man bare tage af på til eller efter hvilken stang man skal bruge til hvilken tur. Der, klik på og på plads. Helt fantastisk. Hjulene hænger som sidst, og det er bare blevet sorteret og blevet dejligt. Der er plads til mig hernede nu, og lad mig vise jer, hvad jeg mener med plads. Okay, er I klar? Er I klar til grand reveal? Er I klar? Er I klar? Bum! Så var der en bænk. Vi er færdige med fiskebasen. Vi er færdige med lokalet. Vi skal lave planlægning til alle vores ture til hernede. Og prøv lige at se, hvor nice det er blevet. Har kommet sofa. Rigtig stol. Ikke en skammel. Alle nettene er kommet op. Stængerne er kommet op og blevet fastmonteret. Der er blevet ruttet ud i gearet og gradet. Og alting er samlet hernede. Der er kommet højtaler hernede, så jeg kan høre musik. Og jeg glæder mig bare til at lave så meget content igen. Det er fedt det her. Det er dig, der stadig er her for enden af den her video. Tusind tak for at se med. Velkommen til Fiskebasen. Vi skal lave masser af videoer hernede. Jeg glæder mig til at se jer igen på kanalen. 2026 bliver vores år. Jeg kan mærke det. Det er vores fiskeår, og vi har en masse fisk, vi skal ud og fange. Så hvis den her video kunne noget, så kan I måske se nogle af de videoer, jeg har lavet for efterhånden lang tid siden.
Der er en julekalender, der fylder rigtig meget på kanalen lige nu. Jeg lover, der kommer til at være fiskevideoer igen. Så tjek nogle af de her videoer ud, og så ser jeg jer i den næste video. Vi ses.